Hej, jeg skal redegøre for oplysningstiden. Oplysningstiden den gik sådan groft sagt fra 1700 til 1800-tallet. Det er sådan, selvfølgelig lidt forskelligt rundt i de forskellige lande. Og i oplysningstiden der skete der det, som der ligger i ordet oplysning. Man begyndte at være nytænkende, og det var inden for flere områder. Der er blandt politik, økonomi og videnskab. Og der var i det her 1700-tallet en udvikling inden for industrien også. Og der begyndte der at komme flere arbejdere, men også borgerskabet udviklede sig, og de blev rigere. Og der ser vi så et eksempel på borgerskabet. Den her Madame Schmidt, der fik lavet portræt af sig selv. Og det var meget populært, at man fik portrætteret sig selv. Og det var ikke kun kongen, der gjorde det. Nu var det også overskabet. Hvad det hedder? Nogle af de tanker, der var i oplysningstiden, de kom fra de store tænkere, de store filosofer. Og det var blandt andet Montesquieu og John Locke. Montesquieu, han var en moderne tænker, og han kom med tanken om magtens tredeling. Den udøvende magt, den lovgivende magt og den dømmende magt. Og det var de her tre magter, der skulle være, for at der ikke var en del, der skulle have al magt, så den blev delt ud. Filosofen John Locke, han talte og skrev om de idéer, han havde om mennesket. Mennesket, det er ikke født med nogle idéer og forestillinger, men det er nogen, man tilegner sig igennem sit liv, gennem sine oplevelser og sanser. Mennesket, det har nogle fundamentale rettigheder, og det er livet, helbred, frihed og ejendom, men det begrænses. Det begrænser noget til frihed, for at man kan fungere i et samfund. For man kan ikke leve fuldstændig frit, hvis man skal leve i et samfund, der skal være nogle grænser. Ellers fungerer det ikke. De her store tænkeres tankegang, også de andres ud over John Locke og Montesquieu, de stræd imod kirkens tanker, og de stræd også imod den enevældige magt. Så gik man fra den enevældige konge mange steder til den oplyste enevældige konge, og det fungerede rigtig fint nogle steder, hvor kongen han modtog rådgivning fra forskellige eksperter inden for forskellige områder. Han havde oplyst det enevældige konge, han modtog rådgivning fra nogle forskellige eksperter inden for de forskellige områder, som de var eksperter. Andre steder, eller rundt omkring også, blev tanken om et mere demokratisk styre også spredt. Og for eksempel i Frankrig, der var folk meget, at borgerne blev meget utilfredse med at det var styret, og de lavede en revolution. Den fik ikke ledt helt til demokrati, fordi at der kom et der fyr med navn Napoleon Bonaparte og tog magten. Men det var ikke den eneste revolution, der var også mange andre revolutioner. Og de var sådan et resultat af de her tanker om frihed og lighed osv. Og rundt omkring Europa. Hvilket fik folk til at tænke, at det var ikke okay, den styreform var ikke. Ja, det var det.